Hugo Alfred fik en dommerkarakter på 7,9. Der var 0,5 fejl på hængerne, derved slutresultat på 7,4. Det må jeg bare gøre. Ja. Ja, det kan godt være, at jeg får det. Robin Kaur Bjarnsen hedder her. Den brune hus med vores hotshot. Den var Martin. Den er ejet opholdet med vores skole. Der står klar til start af start nummer 44, Søren Hedegaard, start nummer 45, Torben Fransen må komme med på banen. Ja, du er lige på en ansat. Det er du.